har vi jo været i Finland et par dage. Ja, og så ligger vi bare her og kigger ud over Helsinki. Og man kan sige, at det er i hvert fald det første indtryk, man får, det er, at der er rigtig meget vand. Det er der her i Finland. Og der er rigtig mange træer. Det er der også. Ja. Så er vi afsted på sommertur. 2022. Ja. Den 18. juni. Ja. Og vi kører her op i Sverige. For turen går nordpå. Tværs over Sverige til Finland. Op igennem Finland, helt til Nordkap. Og ned igennem Norge. Ja. Et af hovedmålene er selvfølgelig, at vi gerne vil se midnatssolen helt op nordpå i Norge. Vi startede vores tur. Vi er faktisk 20 startet lidt. Ja, det er vi. Vi har lige været en lille uge på Bornholm, hvor vi har besøgt vores søn, som jo har en cider- og æbleplantage sammen med nogle kammerater derovre. Og så havde vi også lige muligheden for at opleve folkemødet. Ja, det startede som torsdagen i den uge, så der var vi lige torsdag og lidt af fredagen. Vældig interessant. Kæmpestort. Og ja, lidt uoverskueligt, hvis ikke man lige havde forberedt sig, hvad man ville. Jamen, der var utrolig mange spændende ting, og foredrag og debatter og sådan noget, og man kunne slet ikke nå det hele. Og nu kører vi så her i Sverige. Transit, skal vi ikke sige det? Og det bliver en lang køredag i dag. Vi skal køre godt 500 km. Vi tog lige et par timer efter færgen. Gik i land i Køge i går. Så vi har godt 500 km til Stockholm. Og Finland. Ja. Vi er meget spændt på at komme til Finland. Ja, det er vi. Fordi, hvad ved vi om Finland? Det har været lidt svært at finde noget i forhold til de andre lande, vi har besøgt på vores rejser. Ja, vi bruger meget YouTube og nettet til at finde inspiration. Og der har ikke været ret meget. Så vi føler os lidt som pionerer, der drager ude i det ukendte. Der er lige så mange indbyggere som i Danmark. Ja, sådan cirka. Men det er knap 10 gange større. Ja. Og der er masser af vand. Der er 80.000 søer, knap 80.000 søer. Godt 80.000 søer. Så lad os satse på en god tur. Ja, lad os gøre det. Så er vi kommet til Stockholm, og det er faktisk en rigtig, rigtig flot by. Så er det Stockholm by night. Byen ligger rigtig, rigtig flot. Sejlede jo fra Stockholm til Turku. Ja, ude igennem skærgården. Ja. Og vi havde rigtig godt vejr, og vi har også nogle billeder fra det, som vi lige kan vise. Men en lang tur, altså det tog faktisk næsten 4 timer at sejle ud igennem skærgården. Ja, og så kom vi ud i lidt åbent vand, og så sejlede vi til Åland og lige var inde der og smed nogle af i Mariehamn. Ja. Og så sejlede vi videre til Åbo. Ja. Eller Turku. Turku. Alt efter hvad sprog vi nu taler. Vi er på. Ja. Vi er virkelig heldige med vejret der på sejlturen ud igennem skærgården. Vi sidder heroppe på soldækket. Jeg skal lige have en lille langærmet på, fordi det blæser lidt. Men Lone hun står derude og tager sikkert nogle rigtig gode billeder. Så har vi passeret Ålandsøerne og er på vej mod Finland. Det her er muligvis en del af Ålandsøerne, men Finland ligger i den retning. Og Turku var jo også en rigtig fin by. Vi fandt et fint sted at overnatte ude i Folkeparken. Ja. Og vi lavede en dejlig cykeltur rundt. Det var lidt kedeligt vejr til at starte med.
inde i byen, og da vi cyklede rundt derinde, der var gråvejr og lidt halvkoldt. Men hen ad dagen, så blev vejret lidt bedre. Og så til sidst, så var det ganske fint. Vi sad på et lille klippeskær, helt ud til vandet, helt i stillhed. Ja. Fik alle de gæs, der står dernede. Eller hvad det er. Ligner det ikke gæs? Det ligner gæs. Ja, her ankom vi jo i går aftes. Ja. Klokken... Kører nede ved havnefronten. Ifølge vores lille cykelplan, så skal vi prøve at køre langs havnen ind. Der bliver bygget rigtig meget byggeri Jeg synes faktisk, det er utroligt pænt byggeri. Ja. Men nu kan jeg også godt lide det sådan lidt moderne og med en masse vinduer og altaner. Det er da i hvert fald en rigtig havneby med masser af skibe. Endnu et flot træskib, som ligger i dok. Havnen, det er simpelthen sådan en lang kanal her. Vi har nu cyklet 2 kilometer her langs havnen, og der ligger restaurantskibe. Vi taler en lille smule om de der broer, om de kan gå op, eller det er bare skibe, der ligger permanent. Nogen står og nyder de flotte bygninger. Vi står inde i et lejeområde. Ser det udenbart til. Inde i domkirken. Inde i domkirken. Og loftet kan man måske se det originale. Og hvorimod ude, der er det helt gråt. Det er virkelig... Og så bliver det pudset op, eller altid være sådan, det er jo... Det virker som om, det er pudset lidt op for nylig. Eller inden for de seneste år, men det er en meget, meget enkel og flot domkirke her i Turku. Man bliver jo slået af den det rå udtryk. Vi er på vej ud af Turku nu, og har talt lidt om arkitekturen, men her holder vi ved en gade med gamle træhuse. Det må være sådan, vi er meget begejstrede for den arkitektur, der er. Selv lidt kedelig boligbyggeri får de faktisk til at se rigtig pænt ud, synes jeg. Helt sikkert. Men det her, det må være sådan, det så ud i gamle dage. Ja. Nu er vi kommet lidt uden for Turku, hvor vi, her går det lidt op ad bakke, cykler ud på en lille ø. Det er den samme ø, som vi holder på. Og det er vældig fint. Vi kan ikke udtale, hvad den hedder. Nej, vi ved ikke, hvad den hedder. Men det er en vældig fin cykelrute. Vi skal ud til, vi regner med, at den ender ude ved Skærgården et eller andet sted. Det er da Skærgård, det her. Ikke så dramatisk, som da vi sejlede ud fra Stockholm. Vi er havnet sådan på det yderste skær nede i Sydfinland. Ifølge kortet så skulle det være et fantastisk udsigtsområde her. Men der er i hvert fald en marina, og så er det jo bare flot. Vi benytter lige lejligheden til at få lidt frokost. Vi er ved at have tømt de danske ting ud med rugbrød og så videre. Men du har lidt tilbage. Der er lidt nu, så må vi se, om vi kan finde noget lignende i butikken, og ellers så var jeg i gang med at bage lidt. Ja. Så er vi ankommet til Helsinki, og er ved at finde ud til vores overnatningssted. Jeg håber, der er plads. Det skulle være herude på kajen et sted. Og lad os se, hvad der viser sig. Det skulle så være her. Men
Det ser vist ikke helt rigtigt ud. Nå, vi kunne ikke holde der, hvor vi regnede med, som Lone fortalte om. Men så har vi fundet den her plads 1 kilometer fra Helsinkis centrum. I kan se, der holder nogle andre også. Og herinde bagved, der ligger byen. Så vi skal ind og se, hvordan Helsinki ser ud. Vi er havnet inde i den centrale del af Helsinki, nede ved havnefronten, selvom der er rigtig meget havnefront. Der er sådan et lokalt foodmarked, som har været åben lige indtil nu. Nu er de ved at lukke ned. Og der kan vi se de små færger, der kommer derude bagved. Og noget af det, der slog mig i Turku, men også her, det er altså deres arkitektur. Jeg synes, de har så flotte bygninger. Meget flotte. Meget flotte bygninger. Så hvis man interesserer sig for arkitektur, så kan det i hvert fald anbefales at tage herop. Helt sikkert. Og i dag har så været en rigtig fin dag. I aften var vi lige inde i selve byen. Hvad er der ind til byen? 2 kilometer. Eller sådan noget. Herfra, hvor vi ligger på sådan en ydermål. Der var vi lige inde og spise lidt i går aftes. Og så i dag har vi bare cyklet en skøn cykeltur. Det er de finske isbrydere. De er ikke så travlt lige i dag, heldigvis. Så er det tid til frokost. En dejlig bænk inde i en park og med udsigt til Sibelius-monumentet. Men vi har fået en masse indtryk fra cykelturen i dag. Ja. Som vi selvfølgelig også lige viser her på filmen. En rigtig, rigtig skøn cykeltur. Og vi har fundet cykelturen på noget, der hedder Komoot. Komoot, og vi kan lige lægge et billede ind af turen sådan i grove træk, så man kan se, hvor vi har sejlet. Ja. Men en fin tur rundt om Helsinki, og lige været ind igennem byen, forbi Domkirken. Ja, og turens højdepunkt, synes jeg. Tempelkirken. Tempelkirken. Fantastisk. Jeg ved ikke, om den hedder Tempelkirken. Den ligger på Tempelpladsen i hvert fald. Ja. Ja, Tempelpladsens kirke, tror jeg, den hedder, hvis I skal finde den. Den er ufattelig smuk. Så enkel. Sprængt ud af en klippe. Ja. Og belagt med et beton-og kobbertag. Beton- og kobbertag, ja. Helt vildt flot. Den er fra slutningen af 60'erne, tror jeg, 69. Ja. Og det er ligesom om, at der simpelthen bare sprængt det her krater ned i den her kæmpe klippeblok, der ligger der på Tempelpladsen. Det var en meget, meget fantastisk oplevelse, og en helt utroligt. Det kan slet ikke beskrives, så flot det var. Jeg håber, vores billeder yder den retfærdighed. Ja. Fordi hold da op, det var en stor oplevelse. Ja. Så tak til Ane, vores nabo, for det tip. Men så synes jeg også, det var hyggeligt at cykle igennem de mange parker, og der var rigtig mange broer, vi skulle over. Ja, vi kørte rundt på nogle små øer og så videre. Og det er en fin cykelby. Der er masser af de der bycykler til udlejning, hvis ikke man vil slæbe sin egen cykel med. Ja. Og der er faktisk cykel- og gangstier over det hele. Masser af cykel- og gangstier. Og finnerne kører virkelig stille og roligt og holder tilbage, til snart de ser, at man gerne vil krydse vejen. Ja. Så nu bliver vi her i nat, og så går turen videre nordpå i morgen. Ja.
Nordpå og østpå. Nord og østpå. Op mod nogle af de nationalparker, der ligger deroppe. Ja. Men det koncentrerer vi os om i morgen. Ja. Nu ligger vi her og slapper lidt af over på cykelturen, og ja, det kan man ikke klage over udsigten. Nej.